Wump, endnu en gang live fra Sydneys Olympiske Park. Der er sådan en memory lane hele vejen ned her ved hver af de der lygter, I kan se. Jeg lige går forbi Munich, det kan Papa vel i det mindste huske. Jeg kan ikke selv, men det kan jeg heroppe, hvor vi har Barcelona. Og det er vel Finn Nørbegaards breakthrough, så det synes jeg da lige nok, det skulle for evigt. Og så håber jeg lidt, der står Atlanta om på den anden side. Det er i hvert fald målet. Så har jeg foreviget de 2 olympiske lege, jeg kan huske, som der var før, at vi kom her til Sydney. Men lad os prøve at se. Så er der sgu lige skraldespanden herinde imellem. Det er rigtig idyllisk. Nej, så er sgu også Barcelona. Atlanta, den er lige derovre. Nå, der er lidt over at kigge.